Men først til historien om, at der er stor bekymring over en ny samlende beredskabsplan for Trekantområdet. For ved årsskiftet gik 6 kommuner sammen om at lave et fælles beredskab, og den første beredskabsrapport er under behandling. Men der er lagt op til besparelser på både antallet af køretøjer og bemandingen, og det kan komme til at gå ud over borgernes sikkerhed, sådan lyder kritikken. Brandmændene i Fredericia rykker hurtigt ud. I hvert fald indtil videre. Der er besparelser på vej. Tillidsmand Erik Andersen er meget skeptisk over for de forslag, der indgår i en ny rapport. Bekymringen det er jo, hvor mange folk vi fremadrettet vil blive til at køre, og hvor mange der bliver kaldt ind, og i det hele taget, hvor slagkraftige vi vil være. Rapporten udstikker hovedlinjerne for det nye samlede trekantområdets brandvæsen, og der er lagt op til, at færre køretøjer skal betjene området. Det er jo 6 kommuners beredskaber, man skulle slå sammen. Uholdbart, mener byrådsmedlem og tidligere brandmand Jens Krøder. Der ser jeg så store besparelser i forhold til det beredskab, vi har nu. Ikke kun i Fredericia, men i hele trekantområdet, at jeg synes, det er en for voldsom besparelse. I alt skal der spares 13 millioner kroner frem til 2019. Det svarer til en 6/6 af de 6 kommuners oprindelige beredskabsbudget. Men det er det helt forkerte tidspunkt at spare på, påpeger Erik Andersen. Vi skal jo tænke over, at ved et terrorangreb for eksempel, der skal vi jo kunne gå ind og gribe ind der på den bedst mulige måde. Ikke? Og det er klart, at hvis man skærer os ned til minimum, så kan vi ikke yde den indsats, som vi før har kunne. Rapporten foreslår blandt andet færre liftvogne og et mindre beredskab i redningsbådene. Hvis vores båd for eksempel den er kørt til Vejle Fjord eller til Kolding Fjord for at hente nogle borgere, der er ved at drukne eller et eller andet, og der så ligger en herude i Lillebælt, jamen så er man nødt til at vente på, at der kommer en helikopter fra Skrydstrup med redningsmandskab. Rapporten er kun det første udkast til, hvordan samarbejdet skal fungere, men det er stadig ikke godt nok. Hvis man tager og lukker pengekassen, så falder serviceniveauet og sikkerheden over for borgerne. Der er for store besparelser i. Simpelthen for store besparelser i mine øjne. Og det er jo så det, vi skal forhandle om nu her. Forslaget her skal under politisk behandling i efteråret. Her hos TV Syd har vi i dag forsøgt at få kommentarer fra borgmestrene i de 6 kommuner bag trekantområdets brandvæsen, men det har ikke kunne lade sig gøre.